Politikerne på Christiansborg giver EU mere og mere magt. De siger, at det er til gavn for dig og mig. Men i virkeligheden gavner EU eliten og de store virksomheder. Det betyder arbejdsløshed, det betyder nedskæringer, og det betyder mindre demokrati for os alle sammen. Og det skal vi gøre noget ved. Vi skal sikre en verden, hvor det er velfærd, det er miljøet, og det er menneskerettigheder, der er i top, og det ikke handler om de riges jagt på profit. Men det kræver, at vi stopper med bare at snakke. Det kræver, at vi handler nu. Og jeg håber, at du vil være med.